Isbiome? Nej. Ikke der. Jo, vi tager bare der. Tænker jeg. Jeg lander på bjerget ligesom sidst. Der hopper du. Og der hopper jeg. Så lander jeg dernede. Ligesom vi plejer. Okay. Jeg tror, jeg får en dårlig landing med mit loot i hvert fald. Deroppe på bjerget der. Er du alene deroppe? Ja. Super. Ja. Der. Eller der. Eller nej, jeg er ikke alene. Der var en nakket. Og der var 2 død. Helt team død. Super. Jeg mistede lidt liv, men ikke meget. Men det er fint nok. Vent, hvad er det, jeg kan høre? Jeg tror lige, der var flere, der landede op. Der var der ikke. Der ligger i hvert fald meget guld heroppe. Nå. Jeg løber ind imod byen. Hvad gør du? Jeg løber ind imod byen. Okay. Jo. Jeg har taget loot, der var heroppe. Der var ikke så meget, som jeg fik sidste gang. Nej. Og hvor er du henne? Du er dernede. Her kommer du fra. Ja. Jeg har ikke brug for sådan en. Okay. Jeg har en lille AR og en grøn shotgun. Jeg kan høre en bil. Nå, det var dig. Der er nogen, der fighter bossen, fordi jeg kan høre ham. Der er nogen her. Jeg kan se. De er rigtig gode. Stop. Er jo gode. Jeg har et medkit, så Ja, der ligger også et ekstra herovre. de der minisvækkerne her. Ja, du tager bare det hele. Ja, tak. Skal vi bare gå boss, eller er det du eller hvad? Jeg går lige ind og kigger. Har du fået ham? Nej. Jeg tager en bounty.
Han er i nærheden af os, tror jeg. Hvor dalen er de henne? De er udenfor? Jeg har ikke set nogen udenfor. Jeg har en sniper. Hvor er det bossen? Er han herovre? Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvor han er henne. Har du nogen shotgun-skud? Ja, jeg synes bare, jeg kan høre nogen, der går og snakker. Ja, det kan jeg også. Det betyder, at bossen er her. Det er et andet sted. Og vores bounty er også lige oven i os. Jeg er ikke der. Jeg har fundet robotten. Nå. Han er blevet aktiveret. Ja. Er der rigtige personer eller hvad? Nej, det er bossen. Jeg pumper ham igen. Jeg vil have hans kikkert, fordi det var mig, der dræbte ham. Ja. Hallo. Det. Jeg har i hvert fald plads til det. Så skal vi jo bare ned i volden. Bare følg med mig. Det er ikke den vej. Nej, jeg vil bare lige se, om jeg kunne spotte ham der. Spot hvem? Ham der... Vi skulle skyde. Jeg har kikkertet jo. Nå, jo, men det var vores... Hvad hedder det? Det var godt. Ja. Jeg har åbnet volden. Men far, vi skal også ind i zonen. Faktisk. Fanatiske. Og den der shockwaves. Ja, vi har ikke mere tid for, at vi skal afsted. Vi skal bare gå. To the sound. Og vores bounty er væk også. Jamen, det var ham, jeg lige kiggede efter før, faktisk. Men han er langt væk fra os. Ja. Har du taget en bil, eller hvad? Ja. Ah. Jeg tager lige en big shield. Far, vent! Far, ikke bruge alt dit boost. Jeg har brugt det hele. Jeg kører bare. Indtil der ikke er mere brændstof. Vi se, om vi kan finde ham bounty'en. Han er herovre. Der er nogen, der har bygget løs på Sky. Mm. Men de er vist allerede blevet skudt. De er lige herovre bounty'en. Er de? Ja. Kan du se dem? Ja, de fighter lige herovre. Ja, jeg kan godt se dem. Jeg prøver at snipe dem. Der er knocket en. Okay. Der er en noget længere over. Har du? Sådan. Nå, vores bounty, han er død. Så der er nogen, der sniper her. En død. Der er Der er også også en en om anden bag herovre. bakken herom. Der er også en om bag her jo. Der. Død. Sådan far. Zonen er rigtig tæt på os lige nu. Jeps. Nu laver moren med. Fik vi ham jeg skød herovre. Og det var vores bounty. Ja, vores bounty døde, før vi dræbte ham. Nej, jeg skød ham. Gjorde du? Ja. Altså, der er nogen, der har bygget skybase. Der
der mister jeg rigtig meget liv. Faldt du ned? Ja. Og der er ikke nogen big shield. Eller hvad hedder det? Medkit. Jeg har et. Må jeg få det? Ja. Der er en julegave her. Ja, jeg har rimelig godt loot. Faldt jeg ned. Tror du vold damage? Ej, ikke så meget. Ja. Jeg har mindst. Tak. Jeg kan jo gå imens. Jeg tænker bare, at vi skal længere ind til midten. Der er nogen lige her. Du spotter bare dem alle sammen, du. Hvor er de? Der. Hvad så? Fik du ham? Ja, 95 meter. Nice. 237. Lige i nakken. Der er en julegave mere. Hvad er der inde i? En lille SMG. Den vil jeg gerne have. Ui. Jeg popper bare lige en big shield. Fordi at jeg har rigeligt med shield, men bare for at jeg havde fuld, så drukker jeg bare lige en. Jeg kan høre nogen, der kører i bil. Ja, det kunne jeg godt lide. Ind i motionen. Der! Hvor satan, jeg har spurgt en. Hvor han er? Jeg var tæt på at ramme ham. Derovre. 200 væk. Meter væk. Og jeg prøver at snipe ham. Han er væk. Han er løbet om bag bakken. Har du en knaller, eller? Ja. Jeg vil med, far. Jeg vil med. Jeg vil med. Hallo? Kom. Sådan der. Hvor var den henne, siger du? Lige derovre ved den blå streg der så jeg lige ham på i bakken. Der løb den her vej. Ja, Skyder efter os bagved. lige bag ved os. Ja. Snipet. 170 meter væk. Lige i hovedet. 110. Bum. Godnat. Der er loot, vi skal bruge der. Det er der i hvert fald ikke. Der er sniperskud til mig. Han havde ikke en skid god loot. Jeg har lige set alt. Han har ikke særlig godt loot. Den der knaller der, den vil jeg gerne lige se, hvor meget benzin den har, fordi der er jo en tank lige her. Jeg tanker den bare lige. Det kan man ikke. Tankstationen er blevet sprængt i luft. Nå. Fedt. Jeg kommer hen til dig. Når du også tager den der. Når du har taget den der. Jeg bygger også lige inde. Ja, jeg kører lige hen og kigger. Ja, det er fint.
Far, den er åbnet. Ups. Der er en sniper herinde, og noget medkit, og den der. Jeg har en blå sniper. Og et medkit. Jeg har fuld shield. 6 minis. Bum. Og så skal jeg lige edit mig ud. Det kan jeg ikke. Bum. Så der var 2 medkits derinde, hvis vi nu bliver lovet. Yes. Jeg kan se en lige derovre. Ja. Tæt på dig. Tæt på igen. Nej! Okay, jeg sprayer nu. Nu gider jeg ikke mere. Ja, far, sådan. Hvor ramte du ham hen, ved du det? Det ved jeg ikke. I ryggen, tror jeg. Jeg tror, du ramte ham i benet eller låret, eller i nummeren. Hvor meget skadede du ham for? 110. Okay. Han er ikke særlig meget spændende. Bare kom op igen. No. Og han har jo ikke nogen teammate. Nej, han døde med det samme. Ja. Vi er tæt på zonen. Vi skal bare ind i zonen. Derovre. Ja, jeg har set dem. 110 ramt. Ja, jeg var også lige tæt på at snipe ham i klokken, mand. Svømmer videre. Ja. Hvor gider han ikke fight os? Okay, nu går jeg klapokker. Og nu går jeg hen og binger ham i hovedet. Der er en mate ude i stormen. Han er nok ham der. Jeg går på ham. Jeg går fandme på ham. Ja, far. Ja. Det var nok fordi, jeg ramte ham, og så sniper du ham. Så han havde ikke særlig meget liv, kan jeg se. Perfekt. Jo. Men der er jo 8 bagud over os, så vi er ret godt kørende, synes jeg. Ja. Jeg går bare længere hen imod zonen. Så bliver jeg lige her. Far, vi er rigtig langt væk fra hinanden. Eller noget. Du er lige der. Du er 100 meter væk fra mig. Men jeg løber bare med zonen her, så vi kan komme. Kommer 2 medaljer ind nu. Kan jeg se, de er her. Ja, det kan jeg godt se. Ja, jeg har set dem. Nu forsvandt de bag træerne, eller de dumme træer. Altså, vi har 12 kills. Hvor mange kills har du? Jeg har 7. Er det 5, jeg har? Har du 5? Jeg har fået 7. Jeg har fået flest kills. Far, bare lad dem være. Bare lad dem være. Ramt ham for 110, ham der. Jeg prøver at komme, men jeg er sådan lidt langt væk. Eller jeg er faktisk lige bag ved dig lige nu. Jeg kan godt se dem. De sidder jo i den der boks derovre. Der, han går. Ramte ham for 110 igen. Ja. Der er sådan en der skal han har en sniper, ham der. Skal på ham. Han ramte mig. Ja, far, sådan. Ja, så er det godt. Der står en makker over den anden side. Ja, jeg har set ham. Jeg kan kramme det. 110 shield. Vi skal efter ham. Vi skal bare ind i cirklen. Lad dem være, okay. De er døde. Ja, der
Jeg tror, han døde der. I hvert fald Der var ham. en, der døde. Ham jeg nokkede, han er død. Ja. Men der er en, der løber rundt med medaljen om bagved. Og det var ham der, som jeg ramte for 100. Jeg ramte ham for 110 De lige flyver sjovt. herover. Hvor? Herovre et eller andet sted. Ring. Der var en der. Godt. De løber derovre. I hvert fald. Han er død. Ind i zonen, far. Der er en, der skyder efter mig. Der er en lige i vandet, de har. Han er laseret. Han død. Ja, far. Sådan. What, vi er gode i det her game, far. Men jeg så en, der løb den her vej ind mod zonen. Ja. Men de skal jo også ind i zonen, fordi zonen er jo herovre. Hvor vi er. Har du nogle, minis? Ja. Må jeg gerne få dem? Han løber rundt her stadig. Jamen, jeg tør bare ikke at stå stille. Okay. Jeg går heldigvis, mens jeg stiller mig bag den her sten her. Sådan der, du må gerne få din mini tilbage. Der ligger en lige der. De har også en medalje, dem der er herovre. Men jeg kunne godt tænke mig at se, hvad for noget golden loot der er hernede. At der var lige nogen, der skød efter et mige. Der er en tilbage, far. Vi skal bare finde ham. Ja, det er ham, der løber rundt herovre før. Han har sådan et... Der er flere, der skyder efter os nu. Der er en mere, der skyder. Hvor er han? Kører han på toget, eller hvad? Han er der. Han er der. Han sniper. Ja. Han prøver lige at snipe mig i hovedet. Jeg går bare på ham. Ja, far! Sådan, mand! Woo! Sådan, far. Skide godt, Olli. Okay. Ja. Gør jeg klaret. 7 og 9 kills. Sygt, mand. GG. Skal vi bare tage game, man? Kan vi godt.